Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video er lidt anderledes. Jeg har, jeg ved ikke helt, hvad jeg må vise her, men jeg har købt en pakke. Jeg ved ikke, om nogen af jer allerede kan gætte, hvad det sådan er. Jeg skal lige sige, at jeg har købt det her selv. Jeg har ikke fået det. Men jeg har købt det her. Det kunne være spændende at finde ud af, om jeg så havde eller noget helt andet gen i mig. Jeg skal bare få åbnet, og jeg synes, det er simpelthen bare så smart. Det er simpelthen. Jeg prøver sådan at holde den, sådan, så jeg skal se det. Hvorfor skal det stå på engelsk? Det har jeg ikke fundet engelsk. Nu har vi deres lille kit her. Så. Det ser jo spændende ud. Vis mit rigtige navn. Vis mit rigtige navn. Nå. Hvilket navn skulle det ellers? Please. Okay. Step 2. Okay, der er det her. Den skal jeg bruge nu. Så. Så skal jeg åbne sådan en her. Jeg skal stikke den her ned. Er det sådan noget sæt på vandet? Jeg skal man klikke den. Hvilket er det? Det er dårligt kit her, jeg har fået. Den der. Og så lægger vi lige den tilbage ind her. Og så gør vi egentlig bare det samme med den anden kit. Skal vi bare ned i den her lille pose. Og så skal det egentlig bare sendes afsted, og så ses vi igen om 8 uger cirka. Jeg ved ikke, det her er rigtig vant. Er det bedre eller dårligere? Er det ikke lidt bedre? Hej alle sammen, velkommen tilbage. Vi ved ikke, hvorfor jeg er tilbage nu. Jeg ønsker i hvert fald lyset. Men det er så mørkt udenfor, og jeg har ikke ventet med at finde det her. Men ja, jeg synes ellers ikke, vi skal vente mere, og så skal vi også bare se, hvad jeg er. så nu synes jeg bare, vi tjekker. Åh ja. Og tak. Var det det? Men vent. England. 87% Skandinavia. Det er jo sådan noget som Norge, Sverige og Danmark, ikke også? Men så alligevel 13% englænder. Wow. 13% englænder. Men det synes jeg ikke lige, jeg har arvet noget af her, fordi at jeg er ikke så god til engelsk. Jeg var ikke den bedste, så det synes jeg faktisk er meget sjovt. Er det mine matches? Okay. Okay, nu skal jeg lægge. Jeg har et match i Rusland, et match i Japan. 2 matches i Grønland. 3 matches i Sydafrika. 8 matches fra Italien. 13 matches fra Iran. 48 matches i Frankrig. 58 i Australien. 154 i Norge. Så har jeg 211 i Sverige. Så har jeg, okay. Nu synes jeg faktisk, det er sjovt. 753 i Danmark. Og så har jeg faktisk flere matches i USA. Og det er 874 matches. Det er faktisk sådan, det er over 100 flere matches i USA, end jeg har i Danmark. Men ja, så har jeg fået set det. Og så var det ellers bare alt for den her video. Jeg håber, I nåede så med. Husk at trykke på abonner-knappen, så det gør mig rigtig glad. Men ja. Så ses vi også bare i min næste video, og så må vi også bare have det med, så ses vi i min næste video.